Fire veninder sad i Athen efter en lang dag og savnede deres danske land. De kom ind på, hvilke højtider de elskede mest, og kunne slet ikke stoppe samtalen, da først de var begyndt. Rikke vidste generelt ikke så meget om påsken. Men hun var ret sikker på, at påsken er den vigtigste højtid for kristne, og at man vist engang altid skulle i kirke. Sædvanen er dog heldigvis blevet udskiftet med den frie vilje, så nu kan Rikke gøre derhjemme, hvad hun ville have gjort i kirken. Nemlig at dyrke sig selv og sine egne behov. Amalie havde altid været lidt åndsfraværende. Hun fortalte med indlevelse, hvor højt hun elskede at kunne klæde sig ud, og ikke mindst at slå katten ned med et brag. Hendes veninder gik ud fra, hun talte om fastelavnen, men katten er jo i dag udskiftet med slik, så de er ikke helt sikre. Nynne var den mere dystre type. Det kom derfor ikke bag på nogen, da hun nævnte Sankt Hans som den højtid, der havde brændt sig mest ind på hendes nethinde. Hun havde da også et lidt underligt udtryk i øjnene, da hun gav udtryk for sin glæde ved, at man brænder dukker og ikke levende mennesker i dag. Måske er der ingen, som er mere heldige for at være født i det aftraditionaliserede samfund end hende. Til gengæld var og er Kiran verdens gladeste vidunderbarn, og alle er da enige om, at hun fortjener den bedste jul hver eneste år. Hendes familie havde engang tilbudt at lave hende et kæmpe festmåltid, men Kiran havde haft andre planer. Hun introducerede dem til nutidens måltid. Sushi. Og nøj, hvor blev de positivt overrasket. Sidenhen har de glemt alt om flæskesvær, og Kiran er intet mindre end tilfreds hver jul.